så langt jeg kan huske tilbage, har jeg altid gået på jagt. Det at gå på jagt og komme hjem med kød til familien, det er stort. Og det er jo en del af mig, en del af min opdragelse, en del af det, jeg gør. Vi er i forløbet Barslet. Vi er i Præstefjorden. Man er ikke herre over naturen eller dyrene, så vi må se, hvad naturen bringer til os i dag. Den store er meget, meget opmærksom, og de andre spiser bare. Den store, den holder øje. Vi holder lige nogle små pauser, og så når den bevæger sig, så bevæger vi os. Det udfordrer kroppen, det udfordrer sanser, det udfordrer alt ved en, som er givende på så mange måder, som man ikke kan få andre steder. For du kan ikke bare stoppe. Du skal kæmpe. Du skal komme ned med kødet. Der er ikke nogen, der kommer og henter det. Så er det jo en form for terapi, jeg har brugt i mange år. Det har jo nok været lidt en flugt på grund af min ordblindhed. Men naturen, den heler. Den dømmer ikke.